kan det ikke noget med rød. Det kan bare... Nå, det er så sort, det er så lyst. Så ud. Nej, det er fordi, jeg sidder med helt ryggen. Så er der sådan noget røv, så har jeg til sofaen. Jeg ser det. Det er det. Pocket 10. Ace, nej. Ikke noget ace. Ja, okay. Giv mig det skide. Ikke noget ace eller 9'er. Det var så for spil på det. Okay, en 10'er, en dame. En 10'er eller en dame. Du taber. Det var det ikke. 9'er! Slap af, Ben. Slap af. Dejligt tal, ikke? 4. Der er kun én ting, der er til det der, det er... Jeg lover, hvor meget du har på det. Jeg vil bare sætte basen over, vi har kun sorte. Nej, jeg har racet 50.000 ud. Har du lagt dem har du ikke lagt. Dem skal du lige lægge først. Det der, det er så ondt, som noget kan være, altså. 4 eller 50, så her, det skal du tage. Hvor er det nice. 4, 1. Damn! Du er ikke engang i nærheden af vinde, altså. Du bliver brylet der. runner 9. Så noget meget godt ud. Ej, det så egentlig meget godt ud. Det skulle bare helst ikke have været et S, men det skulle være 4 9'er. Rasmus, det er sådan, har været regnet. Okay, der er 100.000 her. Hvor meget har du der? Okay, så er der... Det er sgu da noget, der er allerede... I må ikke blande 30.000 fra. I må ikke blande Big Blind sammen. Men her, der er det, du har raised og Big Blind. Ja, det der, det er... Her, så smid din derovre. Det er mindre røven, sådan noget. Hold da kæft, nu sidder baller altså rigtig... Jeg ikke passer, jeg har lagt flere blå i alt, end du har. 10, 20, 30. Her der er mit 30. Line. Det er den her 10, 20, 30. Ja. Jo, det passer sgu da. Sorry. Okay. Du havde 100 der. Ja, sidste. Du har bare stillet dem op, sådan her. Okay. Hvor er det nice, at vi fik lige en 4 til jer. 8, det vil sige... 160. 260. 10. Det er 100. 200. 20. 30. 40. 50. 60. Værsgo. Lykke med det. Jeg er all in lige ved, hvad fanden der sker. All in den marker? Ja, selvfølgelig.